Evet, biraz sonra Prens Frederik ve Prenses Mary buraya gelecekler. Det er sådan, at vi lige kommer til at gå runden her, altså der programmet igennem sammen, sådan så I finder ud af, hvor pulsen er og så videre. Evet, biraz sonra Prenses Mary ve Prens Frederick buraya gelecekler. Görüyorsunuz arkamda futbol kulübüne giden çocuklar büyük bir heyecanla Veliaht Prens Frederick ve eşi Prenses Mary'yi bekliyorlar. Prenses Mary'nin fonu var, Mary fonu. Çocuklara yardım fonuyla birlikte mülteci çocuklara ve yabancı çocukları spora alıştıracaklar. I DBU der ser vi dansk fodbold som et fællesskab. Vi er mange, vi er drenge, vi er piger, vi er kvinder, vi er mænd, og vi er bredde og vi er elite. Det vi også kalder fra leg til landshold. Men det vigtigste det er, når vi dyrker vores sport, uanset om det er fodbold eller en anden idrætsgren, så skal vi have det godt. Kære alle sammen, kære spillere, kære trænere, ledere og forældre. Kronprinsen og jeg har glædet os til i dag. Vi har glædet os til at sparke klubfidusen igen. Sammen med jer her i Bagsværd Boldklub. I vores familie fylder sport, som nogle af jer måske ved, rigtig meget. Gennem sport har vi skabt en verden af lege, oplevelser og venskaber. Gang til det fællesskab, som sport udgør i fritidslivet. Og det giver rigtig, rigtig god mening. For det første, fordi vi ved, at hver 8. barn er stoppet til et fritidsaktivitet på grund af mobning eller mangel på trivsel. 9 er viden om børns trivsel og tryghed med erfaring inden for børnefodbold. Vores forskellige kompetencer supplerer hinanden. Akkurat. Tusind tak. Hvor vi kommer til at stå, ja. Ja, der kommer et par mere med. Vi er i gang. Hatıra resmi çekiliyorlar. Ja. Og så er det heroppe. Alle børn og barnlige sjæle. Det er her. Så kig her. Hallo. Ja, det er godt. Ja, godt. Kig
Jeg tror, jeg begynder. Ja, Kronprinsesse Mary, hvad er perspektiverne i et projekt som Klubfidusen? Hvad skal der komme ud af det? Men i dag har vi lanceret pilotprojektet, så først kan vi se resultaterne fra det. Men det er en lovende projekt. Vi tror på, at det kan være med til at styrke trivsel og fællesskab, og derved forebygge mobning. Mit højre ben, at sport og fysiske aktiviteter, specielt blandt børn og unge, er noget, som jeg går meget op i også i min sportslige interesse, og selvfølgelig også mit medlemskab i IOC. Prinsesse Mary, venter I flere børn med indvandrerbaggrund kommer til det projektet til fodbold? Men jeg håber, det kommer alle børn til gavn. Og jeg håber på, at projektet er ved til at vedholde børn i fritidsaktivitet på lang tidsbane. Ja, det er det vigtigste. Skal vi være med alt det her? Ja, det er godt. I to stod og lavede en dans, og så kom det ikke altid.